Velkommen til den læringsvideo, som handler om gulve og hvordan man arbejder med gulvfunktionen i Revit. Vi har vores lille model her, og nu vil vi så have lagt et lille gulv ind i, vi kan sige det badeværelse. Vi går ind i vores stueplan, og gulvet er bygget op på samme måde som vægge med hensyn til lag. Vi går op under Home, og så vælger vi Floors. Så kommer vi ind i vores Properties, og her lige så vel som vi har mulighed for at vælge forskellige vægge, har vi mulighed for at vælge forskellige gulv, alt efter hvilken template man har. Men vi vil nu oprette et gulv til vores badeværelse. Så vi vælger den generiske 150 mm, og så siger vi Edit Type, ligesom vi går med vores vægge, og laver en kopi. Og så kan vi kalde den fliser, inklusiv beton. Sådan her, og så kan vi skrive 120 mm. Sådan. Så går vi ind i vores opbygning herinde, og så har vi så et lag her, og det laver vi lige om til 100 mm, og så sætter vi et lag mere ind, som vi laver til 20 mm, og det er så finish, og så skal vi ind og så have fundet nogle fliser, og det kan vi gøre her, sådan. Og så herude til højre har vi mulighed for at bestemme, om laget det skal være variabelt eller ikke. Vi vinger lige den her fra, og så kan jeg lige vise jer, hvad det vil betyde, når der er sådan, at den er variabel. Men lige nu er der ikke nogen af dem, der er variabel, så vi siger OK, og så siger vi Apply, og så siger vi OK. Sådan. Så nu har vi så et flisegulv, og så går vi ind her og tegner vores gulv ind i vores rum. Og vi sætter det så til offset 120 mm, fordi det var tykkelsen på vores, hvad hedder det, konstruktion. Og så ser vi finish. Sådan. Sådan der. Så nu kan vi se, nu har vi et flisegulv, der ligger inde i vores, vores badeværelse. Der er forskellige måder at gøre det her på, men den eneste måde, man ligesom kan styre de forskellige materialer i gulvene, det er simpelthen ved at modellere det på samme måde, som man vil gøre i virkeligheden. Og her kan vi så se, at nu har vi vores flisegulv oven på vores bjerne lag. Når vi har lavet vores gulv, har vi mulighed for at lave fald eller afløb. Og det gør man med at vælge gulvet, og så kan man gå ind og så enten bruge nogle linjer, eller bruge nogle punkter til at definere en højde. Og tegningen her indikerer faktisk meget godt, hvad det er, der sker. Men hvis vi siger Add Point, og så siger vi, at vi har et afløb her i midten, sådan der. Og så kan vi gå ind og vælge den, og så skrive minus, hvad skal vi sige, 75 mm, sådan. Så vil du kunne se, at det punkt, det er 75 mm lavere end de andre. Og så går vi ind i Modify her, og så vi går ind i vores snit her, så kan I se, at vores gulv, det kører fra top og så ned til 75. Og her er det, jeg snakkede om før med variabel. Nu kan I se, at hele vores konstruktion bukker 75 mm. Hvis nu vi klikker på vores konstruktion, og går ind i Edit Type herinde, og vi Edit, og vi klikker den her til Variable, og så siger vi OK, og så siger vi Apply. Så lægger det til, hvad der sker med gulvet nu. Sådan. Så justerer gulvet sig selv i bunden, og facer ned i toppen. Det er en måde, man kan arbejde med gulvene på. En anden måde, det vil jeg lige vise jer, det var den der med, hvor vi snakker om, at vi kunne tilknytte et profil til gulv. Og her kan vi gå ind på vores første sal, sådan her, og så kan vi sige Floors igen.
Og så kan vi vælge et 150 mm. Og så tegner vi lige vores gulv, sådan der. Og så kan vi gøre, hvilken den er, og så, nej, det vil vi ikke. Så kan vi se, at nu har vi så lagt et ganske normalt gulv ind her. Vi tager lige, og så op i den lige om til 0, sådan. Og så tror jeg lige, vi tager og vælger et etage dæk 200, sådan. Sådan. Nu har vi simpelthen lagt et betongulv ind. Og her har man så mulighed for at tilknytte et profil alt efter, hvilken form for sats, der er på gulvet. Og der kan man lave sine egne profiler. Men nu vil jeg bare lige vise et her. Her så går man ind i, hvad hedder det, Structure. Og så vælger man Slab her, og så siger man så Slab Edge. Sådan. Og så har man mulighed for herinde under Edit Type. Og igen kan man lave forskellige typer. Så nu har vi den her Slab Edge, og den er så en betonkant på 600x300. Så siger vi OK. Og så vi går ind i vores plan igen, og så siger vi okay, vi vil have tilknyttet den på den side der, og på den side der. Sådan. Og så kan vi gå ud i 3D her. Og så kan I se, at vi har fået et profil tilknyttet betonelementet. Og det kan være hvad som helst. Altså, det kan også være en opkant på en terrasse, eller hvad nu man har brug for. Og profilet her, det er jo bare lavet med en profile, så der kan man lave dem, man vil have, og dem, man skal, skal bruge. Det var lige kort fortalt om funktionen Floors i Revit.